Men det var her. Jeg har fundet Mojo Fifi trøjen. Den har været væk i lang tid, og nu har jeg endelig fundet den. Så øh... ja, hvis du vil have den, så øh, link til beskrivelsen, der kommer snart hurtigst ud. Der kommer meget snart hurtigst ud. Så øh, se frem til det. Øh, men det er ikke det, vi skal handle om. Men øh, jeg synes bare, at I skulle vide det. Den er tilbage. Velso, det velkommen til, min navn, det er amatører, og velkommen tilbage til en episode af min FIFA 21 vejen til toppen. Kan på dem her. Det er episode 37 og vi har en stor episode i dag. Vi har faktisk en rigtig, rigtig stor episode i dag, fordi vi har Champions League for første gang i sindssygt lang tid. Vi skal møde Wolves eller Bulls. Det hedder Bulls. Vi skal man kalde Wolves? Det hedder Bulls. Wolves Wolf. vi skal møde Wolves, det er sådan, man siger det. Og så har vi Dynamo Key, så har vi tre simulationskampe her, og en kamp mod Dortmund. Og øh, det er september måned, så slutter vi nok, det kan faktisk være, at det bliver den første kamp i næste episode. Jeg tror, at vi simulerer Christian Palace så, og Newcastle også. Men, vi nemmer her, inden vi går i gang med episoden, danske kommentar. vi Dansk kommentar i dag, nemmer her, kommer simpelthen med hvis vi skriver, du er altid den første YouTuber, jeg skal se, når jeg får fri fra skole. Uh, P.S. elskende video, PS, keep it the good ikke. To gange PS, vi kan lide det. Uh, ej, jeg sætter kæmpe stor pris på Ludvig, og uh, ja, det er fedt at se, at der rent faktisk er nogen, som, som, som ser mig som den første. Det, er, uh, det sætter jeg sgu pris på, så uh, tusind tak Ludvig, og uh, du er dansk kommentar i dag. Og hvis du gerne vil have dansk kommentar i næste video, så uh, skriv en kommentar som Ludvig i ned i uh, kommentarfeltet. Og uh, ja, undskyld selv, jeg ja, ikke kom med, men der kommer rigtig, rigtig mange af de her kommentarer efterhånden. Så uh, jeg vil lige så kunne tale det med. Det kan være, ved du næste episode, så, putter vi, så der vi seks dansk kommentarer. Bare fordi jeg kan. Så seks personer kommer med i dagens kommentar næste gang. Og hvis ikke du kommer med, så har du bare dårlig uheld. <laughs> Nok om det, mine damer og herrer. Vi har nogle kampe, vi skal i gang med. Og øh, vi starter bare ud af første kamp, som bliver imod øh, Broderhamsen. Hansen. Og øh, det er et stort kamp, det gør det. Fordi de ligger nummer 1. De vinder alle kampe. Og øh, det er dem, som... Ja, <laughs> de, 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 der er der ligaen, så jeg selvfølgelig skal spille kampen. Øh, og lad os lige se, på deres hold, hvor gode de har. De har også en døje. Det kan ikke passe, det lot. De har... Det kan ikke være ham. Det kan ikke være de lot. De, de lot hvis han er deres angriber, så er det noget helt galt, fordi han er højre bak, og hvis han er angriber for dem, det skal de så se. Øhm, men ja, nok om det. De har Mili, de har Zelensky, Amidi. Er det Amidi? Er det Amidi? Har Amidi? Øh, Traore, øh, Rudiger og Castillo, det er de eneste, jeg kender. Det er faktisk et solidt hold, det her. Øh, men hvis de har Dalot som angriber, det, de skal se, det, det glæder mig simpelthen til at se det her. Først og fremmest, ikke nok med, at de har Dalot som angriber, så har de... Traore som højreback, har de byttet rundt på de to? Vinium Traore, han er angriber. Og Dalot han er højre bak. Er der, en bok eller sådan noget med at de pøller rundt på den? Skriv ned i kommentar, hvis I kender den bok her. Men lad os lige prøve at se. jeg bliver nødt til, at spille på nettet. Jeg er 100% sikker på, at han er højre bak. Okay, så jeg har lige været inde for at se, om det her var rigtigt. Og der står, at det er Dalot han er højre bak. Og Traver han er højre, hvad hedder det, han er højre vinge. Og ja, Traver han er deres højre bak. Og Dalot er Wolves, angriber. Det, er simpelthen det mærkeligste, jeg længe har set i FIFA. Og jeg siger det bare ikke Hvis han scorer, hvis han skruer den kamp her, det kunne være sindssygt. Jeg <laughs> yes, yes, han sidder lignende. Vi en bold tilbage til Marlen. Kan vi få sol på løb? Vi får sol på løb her med dem og her. Og han får en stående takling. Det problem er bare, altså, at det er fint nok, at der ikke er frispark eller stavspark. Men altså, havde det været vores inden, så ved jeg altså godt, at der var der stavspark. Fordi det har vi set mange gange ske, men øhm, det er fint. Vi, øh, der er ikke frispark eller stavspark. Det er bare de andre gange, hvor vi ikke burde være Kan vi lave noget her? Marlen. Med en bold til Saul, tilbage til Marlen. Marlen her løber udenom, han beholder bolden, han har meget fysik, og et 0! Det er faktisk et rimelig godt mål, fordi jeg havde ikke troet, at Marlen at han beholdt bolden. Jeg var rimelig sikker på, at han ville miste den, men øh, han viser sin fysik og øh, sin stærkhed, hvis man kan sige det. Og øh, kommer op på benene igen, og øh, tager bolden videre og løber. Jeg vil godt nok sige nummer 16, men end det så lige er. Eller ja, det er nummer 16. Han burde måske have løbet efter den, fordi han står nærmest stille, ham der Sierlinske der. Han kunne ikke godt have hjulpet sin, øh, sin forespiller, men... Øh, Ja, det hjælper os, og jeg er ligeglad. Vi fører et nul, og øh, ja, sindssygt. Åh, oh, Larsen. Åh, oh, mamma mia, pizzeria. Altså, jeg vil sige, i første kamp, der var den ikke god, men han er virkelig begyndt at være her at tage sig sammen. Og øh, man kan sige, ved du hvad, nu ved jeg godt, det her det er FIFA, det er ikke realistisk vel, men altså... Øh, vi siger, at det begynder, at han har været et år, hvor han bare sidder og bænken mig, så nu, øh, nu begynder han at finde sin form igen. Øh, det er ikke fordi, han er dårlig, det er ofte, fordi, han ikke har haft øh, formen i gang i en, et år, så nu er han tilbage på... Øh, og hvor han hører til. God redning for Lauritsen. Kan vi lave noget her på den anden side? Holland. er en bold tilbage til Marlen. Vi ligger et lop. Det var meningen skulle til Holland, men Holland valgte bare lidt væk. Sindssygt. <laughs> nice. <laughs> Usakke her. Jeg ser Holland. Masser af plads til Holland. Og. der we go, mine damer her. 1-0-2-0. Sindssygt skud for Holland. Og vanvittig god bold fra. Øhm... Jeg ved ikke man men var det Zakaria, tror jeg, som lige er en god bold til Holland, tager den perfekt ned og knaller den over i højre side af målet. Og uh, there we go, 2-0 velfortjent. Uh, jeg ved ikke, jeg sidder stadigvæk og jeg er meget i tvivl, om jeg skal sidde på at spille på legendarisk eller ultimativ, fordi ultimativ, så kommer vi til at tabe kampe legendarisk, så kan det godt være, at vi vinder kampe rimelig nemt. Men uh, jeg tror, vi lader den i hvert legendarisk lige nu, fordi at, uh, vi så det i perioder af kampen mod af West Ham, og vi så det også i ja, Chelsea-kampen, der kunne jeg ikke vinde. Så jeg tror, vi lader den være på legendarisk lige nu Holland. Vi kan nu til Marlen. Og hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Vi lægger den tilbage til Holland. Det gør den. Okay. Lever stadigvæk til Saka. Til Saul. Udenom her. Saul. Fake shot. Og <laughs> ja, vi kommer til uh, Og ja. Øh, yeah. så det Solid Jeg vil sige så meget, at... vi øh, Vi skal bare fortsætte det her, altså, vi, ja, det gør først, at vi skal gøre i her, fordi de har haft et skud, som Lauritsen tog fint, øh, og det er det, tror jeg. Så øh, ikke det store. Vi, øh, vi viser, hvem der er bedst. Det er vi. Så ja. Øh, yeah. Oh my god. Det er faktisk øh, dårligt forspil, uden tvivl. Men øh, god ring for Lauritsen igen. Og øh, han er sgu godt udmærket. Han bliver ikke kampen spiller, fordi der kan ske sindssygt meget. Men altså, fair nok. Han har, han er stadig haft en solid kamp. Så har vi løbet her fra Dolberg. Kan han komme igennem? Det kan han ikke, men han kan ligge ud til Maduk, som ikke har lavet sindssygt meget her på det seneste. Ligger til Dolberg. Fake shots. Hvad gør vi her? Skal vi beskyde med herfra? Ja. Hvorfor fanden gør jeg det? Nej, vi kommer til slutningen i kampen, og øh, jeg vil sige, at han har måske været lidt mere voldsomt. De har heldigvis ikke kommet til mange chancer, men de har været offensive. Spillet meget bolden rundt i vores forsvar. Heldigvis så har vi så solidt forsvar, så vi kan nemt tage det fra dem. Men altså, øh, alt i alt, en solid, øh, en solid kamp. Vi vinder 2-0. Øh, Lars får lige redning, der til sidst for lige at booste hans, status øh, ja, øh, øh, stats forhåbentlig. Men øh, ellers ikke det store. Vi sparer så resultatet ud her. Øh, jeg ved ikke, hvorfor han ikke er fløjt endnu. Det må han gerne gøre snart. Der er jo ikke clean så lige. Ja, det skulle jo ske før eller siden. De har meget offensivt. Det er godt nok ærgerligt, at de får et, øh, et mål i kampen, når vi har spillet de to ekstra minutter, der er lagt til tillægstid. Øh, og de så får et mål i 93. 50. minutter og et eller noget. Så, der det er hvad det er. 4-21, det er stadigvæk plukken på det par meter. Øh, der skulle de sgu ikke have haft i håndspark, men det er hvad det er. Nok om det. Vi øh, vinder kamp 2-1, det er det mest vigtige. Og øh, vi overhælder Wolves. Og forhåbentlig ligger... Jeg ved ikke, om vi ligger på en førsteplads nu, eller om vi ligger på en samt anden plads. Men... Øh, Lad os se. Så det resultat, mine damer og herrer, det bringer simpelthen op på en ja, samt førsteplads. Vi ligger på førstepladsen på grund af målforskel, så vi ligger i princippet nummer 1. Men ja, vi skal være meget glade for den kamp derimod, der hedder West Ham, fordi det var selvfølgelig den der gav os de 4 point ekstra. Vi har lukket en del flere mål ind end de andre, men vi fører lige igen, så alt er ligegyldigt. Vi fører lige igen, og det er sådan, det skal være. Og med det, så går vi simpelthen videre til kampen i mod Dynamo Kiev, som bliver vores første kamp i Øh, uh, Champions League, ikke Europa League. Det er mega fedt ikke at være Europa League længere, for jeg føler virkelig, at vi har været Europa League alt for mange gange. Og Europa League det er sådan lidt, ja det er fedt, men det er bare ikke Champions League. Så det er godt endelig at være her. Vi har selvfølgelig et pres med, vi går i gang, fordi det er vores første Champions League kamp, så tager vi det selvfølgelig. Jeg er sikker på, at du føler, at dine spillere har de fodboldmæssige kvaliteter til at vinde, men hvor mentalt stærke er de? Kan de, kan de klare presset? Kan, kan, dine spillere nå til Champions League-finalen? Vi ved, hvad vi skal gøre. Der er ingen tvivl om, at vi er gode nok. Der er ingen tvivl om, at vi er gode nok, tror jeg, men jeg tror så meget... Altså, jeg vil ikke sige... Jeg vil ikke være skuffet, hvis jeg ikke vi går til Champions League-finalen, fordi... Øh, ja, ja, mit mål er i år Premier League 100%, så jeg håber selvfølgelig, at vi kommer langt. Mit mål er selvfølgelig, at jeg tror, at i kvartfinalen Øh, men ja, det er ikke det, jeg går op i, så det kan være lidt ligegyldigt. Øh, kan I lægge godt for land med en sejr? Vi skal, altså vi skal vinde over Dynamo Kiev, og vi skal også ud i gruppen. Øh, jeg ved ikke, om jeg regner med, at vi vinder gruppen, men vi skal i hvert fald vinde over Kiev. Det er en ting, der er 100% sikkert. på. Øh, jeg tror du, Kiev øh, har nogen svært chance at vinde over overhovedet ikke. Øh, hvorfor kan jeg ikke sige nej? <laughs> Okay, mine damer og herrer, det her det er simpelthen holdet, vi går ind til. Vi har Kostin i stedet for Lauritsen, han er åbenbart gået op i en rating. Øh, så han er lige så god, så det burde det ikke gøre det store. Vi har Kudus som central officer midt. Jeg har faktisk ikke brugt Kudus endnu på Arsenal holdet. Så han får sin debutkamp mod Kiev. Og så har vi også øh, Dolberg i stedet for øh, Marlen. Så øh, ja, det er simpelthen det udskiftning, vi har i kampen. Og øh, lad os komme i gang med, med kampen. Jeg kan se, de har øh, Dulan Jeg tror, jeg ved, om det er. Jeg er ikke helt sikker, men øh, Ellers tror jeg, jeg kender andre spillere. Jo, Chi... Chi... Chi Chi... Chi kender jeg også godt. Og værbis han er fra FCK, så... Jeg kender godt på spillere derfra, men ja, nok om det. Lad os komme med i kampen. Så her er vi, mine damer og herrer. Vi er ved Champions League-gruppespillet. Vores første kamp i Champions League, og det bliver mod Ingringer end Kiev Jeg tror, Kiev kommer til at være det hold, vi kommer til at vinde over nemmest. Fordi vi har jo også Ajax og Dortmund. Ja. Det føles sgu godt at høre den sang, i stedet for Do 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 Det er med den kedelige sang fra Europa League Så Champions League sammen er meget bedre Lad os komme i med kampen i dem her mod Dynamo Kiev Og forhåbentlig kan den her mand også være topscorer i ikke nok Premier League Men også Champions League, så lad os komme i med kampen Lad os tage en sejr Ja der ved jeg udmærket godt, hvor fejlen kommer, og øh, jeg kan ikke gøre noget ved det. Altså, jeg kan fysisk set ikke selv gøre noget ved det. Øh, jeg tager bolden, og så... Okay, jeg kan måske godt gøre noget ved det, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Men ja, yeah. jeg løber simpelthen ind i, øh, i modstander med den, Hvad er det, der sker? Gabriel får bolden. Han tager ikke bolden med sig. Han får ikke bolden med sig, og så giver han den til, den spiller og øh, ja, tjener han noget igen, inden at, øh, de får skuddet. Og there we go, vi bad 1-0. Det kan også ligge så bare ned, for det gør målmanden. Så ja, øh, yeah. solidt. 1-0 til Kiev. Mega, mega ufortjent, men øh, jeg kan, jeg kan, gøre noget end at sige, at vi bliver nødt til at komme tilbage. Øh, og hvad er det for en bold for Saka? Så, god bold igennem til Holand. Og bum! Vi er tilbage i game damer her. Der går ikke engang 10 minutter. Og så har Holand sat den ned i øh, den anden ende. Og there we go! It 1 Det er sådan, det skal være. God bold fra... Øh, ja, det er vel... Øh, det Saka, der kommer der, tror jeg. Og så skyder han simpelthen over i lang hjørne med Holand. There we go. Jeg vil sige, at Holand har ikke skåret mange sindssyge mål. Men øh, det er også altid på grund af en god opsætning fra, fra resten af holdet. Så ja, godt så holdspil Og 1-1. Let's go. Fudus her. Det kan bold igennem til Holland. Der er alt for meget plads igennem til Holland over. Det burde, de burde simpelthen... <laughs> det er næsten lige før. Det er næsten lige før, at øh, de ikke skal sætte øh, en spiller efter Dolberg. De er nødt til at have begge deres centrale bakse at stå på Holland. For fuck Dolberg. Fordi Holland han er, han er psykopat. Og det skud der. Altså den skudkraft der. Det er fuldstændig sindssygt. Lige et øh, fake shot. Bum. Det er så ikke engang fake shot, jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad den hedder, så jeg, kan, ikke, jeg gider ikke engang prøve at finde ud af det. Men er øh, det der skud der, jeg finesser den over i lang tid, og der er så meget kraft på. så meget kraft plejer der ikke at være på et skud, men bare fordi det er Holland, så jo, så er der meget kraft på. Okay! De, øh, de svarer igen, det havde jeg ikke regnet med. Jeg havde faktisk regnet med, at vi bare skulle uh, gå på cruise control, og så bare uh, ja, komme foran med, noget, fem mål eller sådan noget. Men uh, nej, det så igen. De giver kap stregen, og det kan jeg godt lide at se faktisk. Uh, jeg ved ikke, hvad de han laver. Han hopper ikke rigtig efter den. Han ligger så nærmest bare ned. Uh, hopper. Han kommer til venstre, men han, uh, det er lige bare, han prøver at glide til venstre. Ja, uh, yeah, I don't know. Han, uh, han hopper ikke rigtig efter den, så... Det er, ikke, det er ikke gode tegn, jeg har set fra Diego til indtil videre. Uh, nu har han uh, haft to gange, var bolden gået imod sig, og hver gang, der er han gået ind. Første gang kan jeg så ikke rigtig give ham fejlen for, fordi det gør alle målmænd i spillet. Men øh, ja, det er, hvad det er. Det, det er, det ikke helt vildt godt, men øh, vi kan stadig vinde kampen, uden tvivl. Uden tvivl. Oh my god, synes jeg, jeg kom lige i tanke om, hmm, Erling Haaland, han er jo egentlig også en rimelig høj person. Og oh, wow. hvis jeg nu lægger bolden op til ham, så kan du bare hætte den ind. Det gjorde han også. Målmanden kommer ud, men det er alt for sent, han prøver at komme ud, så han ikke ud til bolden. Og så er der et mellemrum mellem ham og målet. Og ja, øh, yeah. there we go. Vi er tilbage 3-2. Fører. Holland. Det er jo præcis en Hattrik. Han har scoret tre mål i kampen. Og øh, han fortsætter med at være sindssyg. Og øh, det er ikke kun kontraangreb, han skruer på længere. Eller, som jeg skrev i sidste video. Øh, en, en bold i dybden. Han skruer også på hvad de andre ting. Som f.eks. hovedstød og hans finesse skud. Så det er godt at se, at han kan score andet end det, end det samme mål hele tiden. Men øh, ja, 3-2. Fører kampen. Og øh, Holland med, med Hattrik. Sindssygt. Zakaria. Oh my god. Oh my god. Skal det ske? Skal det ske? Jeg tror faktisk, det er lidt sjovt at tænke på jo. I, øhm, i sidste episode, der fik han fem mål i en kamp. Øh, og slog ikke, hvad hedder det. var selv på at slå rekorden med seks mål. Jeg ved, ikke, hvad, jeg ved ikke, rekorden er i Champions League, vel, men altså... Nu har han skruet igen fire mål på en halvleg. Han er alt for OP. Jeg, jeg, siger det bare ikke. Jeg, jeg, tror, jeg bliver nødt til at skrue på ultimativet, når vi har Holland. Fordi han er simpelthen for sindssyg fire mål igen på første halvleg. Der er noget galt her. Der er noget, der ikke passer her. Nej, han missede! <laughs> Nej! Nej, hvor troede jeg, det ville være et mål, det der. Han misser den lige præcis. Åh, det er så så fedt et mål, men øh, lige præcis ikke. Dagen. God damn. Alright. Første halvleg done, og øh, det ligner sindssygt meget brist i kampen, hvor der stod tog 2 i første halvleg, og der står 2-2, så står der 4-2, så hvis han kommer lidt ind i 6-2, så, øh, så tror jeg, I don't know, men altså prøv lige at se de stats der. Han har skudt den 6 gange, han har skudt 4 mål, han er sindssyg. Øh, og jeg siger det bare i godt. der er jo heldigvis, har de lavet en ting i FIFA med, der er Ballon d'Or, og jeg tror vidderligt, at Høland. Højland, Hø ja, ja han hedder nemlig Højland, jeg tror virkelig, at, Håland, at han vinder bare hedder Ballon d'Or i år. Jeg vil, være, jeg vil være forundret, hvis han ikke gør, men ja, øh, yeah, I don't know, en ser jeg sikkert, og det andet er han heller ikke gang nu, og øh, ja, vi kan sagtens score flere mål til Højland. Ja, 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 ja. Det begynder langsommere og langsommere, mere og mere at ligne, hvad hedder det, kamp. Nej, han... Jeg, jeg ved ikke, hvad jeg gør lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Okay, jeg skal være ærlig at sige, jeg har fuldstændig klemt, at den her feature, den eksisterede. Men jeg tænkte, ved du hvad? Vi fører 4-2. Jeg giver ham så en lille pause her, og så øh, leger jeg bare kampen spille ud. Redningen fra Diokos Costa der, det er første gang, det sker. <laughs> Men ja, det skulle en god bold, det der. Kan vi få et mål her? Nej. Åh, oh, den lever stadigvæk. Den lever stadigvæk. Kan vi få noget af den her? Ja, yeah, ja. Yeah. Kom så. Kom så. Du vil gerne ind? Ej, jeg vil lige at spille de sidste 9 minutter her. Bare fordi at... Øh, lad os lige se, om vi kan få et mål med med Holland. Det går være sygt nok. Og vi kommer til slutten af kampen. Og æhm... Øh, anden handler har at være rolig. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg har hvad det, simuleret noget af det. Men... Øh, Ja, det stille og rolig kamp. Jeg skal være det sige, efter at de skruede det første mål efter 3 minutter siden, så var jeg, der kom lidt smule panik, men øhm, der gik heldigvis ikke mere end 8-7 minutter. Så havde Holland fundet øh, nettet i den anden ende, og øh, han er simpelthen sindssygt. Altså, han er vanvittig. Og øh, <laughs> jeg kan ikke sige noget, han er sindssyg Så ja, succes Vores første kamp i Champions League Det er det lige som det skal være Og nu har vi en masse simulationskamp Vi har to kampe i Premier League En mod Southampton Og en mod Fulham Og så har vi også en, en kamp her Imod Newcastle Som jeg tror, det må Carabao Cup Så det er simulationskamp i tre her Og så kommer vi sidst kamp mod Dortmund Og øh, den kamp Den håber jeg Og tror, jeg, han klarer den godt i Det bliver en stor kamp for ham Fordi det er hans øh, første kamp øh, Mod Dortmund siden han forlod Sjovt nok <laughs> så, så ja Nej, Kampen mod Southampton. Uh, kunne ind i stedet for Sulu, fordi han bedte om, han gerne vil, eller han beder om at, at, spille, så jeg tænkte, at jeg giver ham pladsen. Plus, jeg tror ikke, der sker det store, men uh, lad os se, at vi spiller. Vi spiller 2-1, vi vinder kampen, Håland og Marlon scorer, og uh, ja, vi vinder ikke stort, men vi vinder, og uh, det er det vigtigste. Alright, kamp mod Newcastle i Carabao Cup, og øh, der er en del udskiftninger, vi har Kosta inde, Saliba, Torea, øh, Olsen og Dolber og øh, ja, de skal have noget at spille til sammen, så øh, jeg tænkte, lad, lad os spille kamp her i Carabao Cup, og øh, jeg håber lidt på en måde, at vi taber, fordi at, ja, hvis vi spiller de kampe her, så ender vi bare, at vi dør øh, fysisk, men øh, ja, vi er Zakaria, og øh, Holland og Saka scorer, så øh, det er fint nok, men... Ja, yeah, det er bare ekstra kampe, som giver ekstra udholdenhedsproblemer. Øh, men øh, vi vinder, og øh, Saka blev vist Saka blev skadet, så det er sgu ikke helt vildt. Han er skadet i tre måneder øh, på Kaio Saka. Fuck Cup. altså seriøst, fuck det lort. Alright, så Saka er det simpelthen ude i tre måneder, og ja, øh, yeah, det er ikke fordi, det er sindssygt, vi har, kun, vi har ikke nogen venstre ving, vi har kun to højrevinger. Så ja, Kulus han får lov til at spille som øh, venstreving i de næste 3 måneder. Han får masser af spilletid, hvilket jeg tror, han bliver glad for. Øhm, og ja, det er det er selvfølgelig ærgerligt, men det er fint nok. Altså Kulus, han er et god alternativ, men øh, vi skulle nok have tænkt på at købe en ving i venstre venstreving i, i vinduet. men øh, ja, sker er sket. Vi, øh, vi må komme videre. right, kamp imod Fulham og øh, ja, det er en kamp jeg håber, vi tror vi kan vinde. Jeg har helt første inden inde, fordi at øh, Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvorfor. Det går, jeg tror faktisk at lige, at putte Gabriel ud og så, så lige med i stedet, fordi der er Champions League kommet jeg med, og jeg vil gerne have, at ja, Gabriel han er, han er fodvilde. Men ja, nok om det. Vi kan se, at er gået 12 for hvilket som er sindssygt. Han har fortjent det. Han er måske verdens bedste fodspiller ja, i FIFA. Øhm, og så Mokiel er gået 87. Jeg ved ikke, om det er sket nu her, eller om det, det er en ting, der skal for lang tid. Men øh, godt at se, at vores hold det går rating, som det gør. Og vi vinder 3-2. Igen, vi vinder ikke særlig sikkert, men vi vinder. Men du Kulu og Holland scorer. Så Holland scorer igen. Og Kudus, jeg ved ikke, han har vist skåret flere mål i en simulationskamp. Jeg kommer også til at sige, at det var hans debykamp imod, hvad hedder det, Dynamo Kyiv. Det var det selvfølgelig ikke. Jeg tror, han kom ind i en kamp mod Ardo, et eller andet hold, hvor han også scoret. Men ja, vi vinder kampen mod Fulham, og øh, det er vanvittigt. Alright, sidste kamp for dagens episode, og det bliver uden tvivl den største. Det er kampen imod Dortmund, og det er kampen imod Hollands tidligere hold. Og hvis vi kigger på vores hold, der er faktisk ikke, det er faktisk, der er sket ting, men det er ikke, fordi, der er sket sindssygt meget. Øhm, men øh, jeg tror så at vi kommer til at blive en kamp, hvor vi kommer til at blive testet. Jeg tror ikke, det bliver dem, så nemt som mod Kiev. men øhm, altså, jeg tror, at vi har en chance. Vi har en stor chance. Hele vores hold er næsten fodlevillet. Det er kun i Mokele, der mangler en lille bitte smule. Øhm, så ja, yeah, i hvert fald, lad os komme her kampen, og lad os håbe på en sejr. Jeg tror, at vi kan vinde kampen, og vi burde også meget gerne Specielt når vi har Håland på holdet, så, så burde vi vinde. Altså, hvis Håland bliver skadet, Oj. det tør jeg så ikke tænke på. So, here go. Så jeg kan gå, så kamp for episoden, og øh, Måske også en slags kamp med noget tid, hvem ved. Det kommer man ind på, men vil sige City og Liverpool og United i større. Men altså, uh, uanset hvad, så bliver det en stor kamp. Og forhåbentlig kan vi tage tre point herfra. Det vil være, det vil være sindssygt. Jeg vil, jeg vil, jeg vil ikke være til, utilfreds med en uafgjort, fordi jeg tror stadigvæk, det giver os en kæmpe stor chance for at vinde hele gruppen. Men ja, uh, yeah, med det hold, vi har, så tror jeg sagtens, vi kan vinde. Ah goddammit, så scorer de samme simpelthen. Og øh, det er simpelthen bare fordi, de er langsomt spiller den længere og længere til højre, mens jeg langsomt bare tager en spiller i gang og går ud mod spilleren. Og det skal jeg lære med, det har jeg sagt mange gange, men jeg, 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 stopper bare lige med det. Men øh, JLT så så scorer, og øh, laver den mest wack jubelscene øh, nogensinde, men øh, ja. 1-0 til øh, Dortmund. Damn. Så. Så. Nå, oh, okay, vores første chance, og øh, det er egentlig et godt samspil. Jeg kunne godt have skudt med Marlen, men øhm, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gjorde det. det, er, det er, jeg, I skal ikke begynde at tro det, fordi at jeg, jeg nu bare automatisk øh, hvad hedder det, spiller den til Håland, fordi jeg gerne vil have Håland score. Men øh, jeg skulle nok bare have skudt meget. Og, have og øh, have vi nærmer os Og måske vi lige kan score noget her, inden vi ligger en god bold i dybden til Holland. Det ligger til mig i stedet for, hvilket som kunne være endnu bedre. Men han er ikke den bedste til at score. Og han gør det heller ikke den her gang. Jeg prøver ikke til Holland, og det, jeg skulle bare have skudt. Men ja, øh, yeah. først er jeg done. Kunne have haft en chance det sidst, hvis jeg ikke har fucket op. Men øh, ikke en god første leg, skal jeg sige. Ikke en god første leg. Og ja, øh, yeah. så snart vi begynder at møde hold som, som på på det, så, øh, så viser vi svagheder, så det er ikke så godt det her. Det er det ikke. <laughs> så, malen Nej! Oh my god! Så, så, nu skal den være der. malen den skal være der. Det skal den! Og det er den også, mine damer her. Det er ikke et spændende mål uden tvivl, men det er stadigvæk et mål, som betyder utrolig meget. Og øh, det er simpelthen, at øh, det bliver Donald meget at score. Ikke Holland. Mange har nok troet, at det skulle være Holland, men det er det ikke. Donald gør det simpelthen til 1-0. 1-0. 1-1. Og øh, det er mega godt. Jeg, jeg vidste, jeg, har hele, jeg, det sjovt, jeg har hele tiden siddet og vist, at målet skulle komme. Øh, men langsomt og langsomt, så vi, øh, vi kom, til, komme imod, hedder det, 90. minut, så, øh, så stillede jeg mere og mere spørgsmål omkring, får vi rent faktisk at det her mål? Men øh, det er godt, at vi får det gjort her. Donald gør det til 1 og øh, han har ikke haft en sindssygt god sæson indtil videre, men øh, det, det er fedt at se, at han score i de her vigtige kampe. Så 1-1. Let's go. Oh my god, Holland. Fis. <laughs> ja, tak med det, jeg her. Jeg troede ikke, han kom igennem der. Jeg troede I vildt ikke, kunne kom igennem det hul, men det gjorde han. Og øh, vi har vendt kampen 180 grader. Holland laver sin... Øh, <laughs> sin, øh, sin, ja, sin famøse jubileus-scene Lige foran snotten på Dortmund Lidt Lidt respektløst kan man sige Men øh, Ja, fuldstændig ligegyldigt. Han kommer igennem kvarteret med tip, og han gør det simpelthen til 2-1. Så nu fører vi kampen, og øh, det havde jeg ikke troet skulle ske, da vi, øh, lige inden vi skruede til 1-1, men øh, det er fedt at se at det sker. Det, vi det, vidste jo alle sammen godt, at på et eller andet tidspunkt skulle den mand her score, og øh, ja, det skete her. Så øh, 2-1, let's go. Oh, okay deres forsvar der godt nok helt vildt. Hvis jeg skruer her, så er det godt nok vanvittigt. Åh, øh, oh, lige før vi gør det, men altså... Øh, deres forsvar har virkelig øh, sluttet Marcus her de sidste, øh, de sidste 20 minutter. Holy moly. Lige før de skruede der. Og øh... Hvor tæt på var den? Jo, måske... Den det lige måske var lidt tættere på, men altså... Øh, vi skal stadigvæk passe på, fordi de kan sagtens gøre det til 2-2 øh, inden kampen slutter. Og vi kommer så slutten af kampen, og det handler bare om ikke at lade dem skrue. Jeg kan se, at de har David soklo. Jeg ved ikke, hvorfor de har Davis soklo, men uh, hvis I ikke ved, om det er udskifter fra Brentford. Jeg kan huske, ham fra, uh, fra brentford kæden i 25. Men, skal vi lige have... Nå, oh, okay, det er så sygt, den er, men... Uh, fløjt, dommer, please. Tak. Dommer? Der er gået to minutter til There we go. Øhm... Uh, vi vinder kampen, og uh, det er så vigtigt en sejr. Uh, fordi at uh, nu tror jeg virkelig, vi vi, vi... vi ser godt ud til at kunne vinde den her gruppe her, og... Uh, Holland og Donald Marlen scorer begge to. Selvfølgelig gør det det. De to bedste spillere i hele verden. Øh, nok ikke, men øh, det kan faktisk være sjovt at vide. Kan vi vide, hvor god Sancho er i det spil her? Fordi at øh, måske om vi ved det, så har de to bedste spillere i, i FIFA. Øh, eller i hvert fald den her career mode. Øh, lige spiller mod hinanden, men øh, det får vi aldrig ud af. Det får vi aldrig ud af. Det finder vi aldrig ud af. Og oh, ja, yeah. Go, man der vi går med dem her, det er simpelthen dagens episode, vi slutter sindssygt godt af med at vi ligger på første plads. jeg kan se at United de har tabt en kamp, og derfor så er de rykket, øh, så ja, faldet bagud, vi ligger på førstepladsen sammen med Liverpool, og øh, ja, det var simpelthen episoden, lad os lige nu se, at vi har i næste episode, jeg tror vi har en kamp mod Ajax, jeg tror ikke vi har tjent hver eneste episode, men øh, vi har en kamp mod øh, ja, Ajax City, Øh, måske der er to City-kampe, jeg ved ikke om jeg gider spille en kamp i Carabao Cup, det kan faktisk godt være, at jeg, jeg simulerer den, fordi at, øh, jeg går ikke op i Carabao Cup. Men øh, vi spiller måske Newcastle kampen Ajax -kamp kampen og City-kampen, så øh, næste episode, vi får nok gennemført det mest i oktober, så øh, ja, og så kommer den her måned, hvor vi har nogle store kampe som Tottenham, Liverpool og ja... Øh, yeah. United, City, Tottenham kommer her. Så de næste to måneder, de kommer til at blive. Ja, ikke de næste to måneder, fordi. Ud af to måneder. Det er jo, er det også stort. Fordi vi har en mega mange skændelser i kamp her, City-kampe. De næste måneder bliver store, og øh, vi har rigtig, rigtig meget at se til jeg vil gerne lige se spidsstatistikken, fordi at noget siger mig, at Holland han ligger lidt nummer 1 overalt. Han har ja, 10 mål på 7 kampe i Premier League, det er mentalt. lad os lige hurtigt tjekke Champions League her, for der tror jeg også, at han har en del mål på, på to kampe. Han har ja, 5 mål på to kampe. Det har Pedro også, men ja, det er så også, fordi han har spillet hvad det, 6 kampe. Han har spillet kvalifikationskampe, så det, det er der, han ligger. Så det er lidt mere impressive, at Holland har gjort det på to kampe. og så ved jeg ikke, jeg tror, det er det, fordi at øh, Cup, fuck Cup. Ja, med dem her, det er simpelthen også der, jeg tænker, at episoden. Øhm, og øh, forhåbentlig, så øh, kunne I lide videoen. Øh, jeg skal være det sige, det, ja, det her er en af hvor jeg har snakket lidt meget måske, og det er ked af, men øh, ja, det, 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 sker bare en gang imellem. Så ja, jeg vil gerne sige tak for at med. Hvis du godt kunne lide videoen, er du mere end velkommen til at smide et like. Er du ny, ikke at subscribe, hvis jeg kæmpe stor pris og hvis du gør ikke noget tryk på noget knap, så den bliver god. Og øh, merch, link i beskrivelsen også. Og øh, ja, tak for at med. Men så er altid Peace.